tror på de der gamle dyder, der hedder, at man kan løfte i flok. Man kan føle solidaritet for den anden. Så var man færdig med en forestilling, og så var den næste gang. Så var der en ny digtsamling, så skulle man på sangjob. Altså, der var sådan en... Vi er ikke bare nogen, der står på en scene og bliver klappet af. Vi er nogen, der knokler. Det er lidt hårdt. Det var aldrig noget med, at der var et bestemt niveau for, at du skal være så fed her, du skal se så godt ud. Der var plads til alle. Man skal lære at kunne gøre alle ting med alle. Altså. Man behøver ikke gå og spille smart eller råbe højt, fordi at alle har en plads, og alle skal nok få lov til at blive hørt. Nu bliver det sådan helt vildt plat, men jeg havde det faktisk lidt som at komme hjem. Jeg boede i kollektiv sammen med nogle skøre unge mennesker. Jeg gik i gymnasiet. Det hedder studenterkursus dengang. Og så havde jeg en kammerat, der arbejdede i sneaker hernede, og de manglede en guitarlærer. Og jeg kunne de berømte tre akkorder, og Blowing in the Wind og Tom Dooley og to sange mere. Og så tænkte jeg, det kunne jeg jo godt prøve at se, om det var noget. Og så blev jeg ansat som guitarlærer. Og der gik jeg også op for mig, at jeg kunne faktisk tilføre noget til den her verden. Og det siger jeg i al ubeskedenhed. Ligesom børn og unge fra Vesterbro kunne tilføre mig og min borgerlige baggrund en fantastisk masse om, hvad livet også kunne bestå af, hvad humor, hvad råstyrke og sådan nogle ting. Jeg var selv helt vild med musik. Jeg var fra det krydsningsfelt, hvor rock og roll og poesi mødte hinanden. John Lennon, når han var god, Bob Dylan, når han var god, Leonard Cohen. Og derfor så begyndte jeg at opfatte mig meget som en videreførsel af den tradition. Vores sange blev kaldt socialrealistiske sange, og de blev kaldt indoktrinerende sange. Og første gang jeg var hos min læge, så sagde han, nå, er det dig, der er med det? Er det dig, der leder det der slumstormerkor? Og altså, det var sådan meget sådan... sort-hvidt, og jeg har aldrig opfattet som, at vi var specielt venstreorienteret eller specielt indoktrinerende eller sådan noget. Men alle vores stykker og alle vores sange handlede om et eller andet, som jeg tror kan relatere til en virkelighed. Vi prøvede ikke at lægge os i et Walt Disney-spor eller i et scene af dit spor eller sådan noget der. Vi prøvede sådan at prøve hvor og skrive ting, der kunne have en eller anden klangbund i den virkelige verden. Og det galt en total frihed med sange fra arbejdsliv, skolegang, kærester selvfølgelig, rige og fattige, hvem tager røven på hvem, og hvem er født med en guldske i munden, og hvem er født med det modsatte. Så alle de der ting sneser bare ind i vores sange, som en del af de ting, der omgav os hele tiden. Jeg var mere sådan backup, performer. Kan man sige. Ja, på en måde. Performer. Og så var jeg sådan brummer i sanggruppe henseende. Der blev det ikke til så meget solo-sang. Jeg var mere... Brummeren. Brummeren. Altså, jeg kan huske, min mor, hun kunne altid høre dig, når vi var ude og synge. Lige den halve tone skæv. Der var sådan en lille skæv, der stod og brummede. Der var lige en halv tone et eller andet sted. Det var mig. Men du gjorde det. Ja, jeg gjorde det. Du var ikke bange af dig og sådan noget. Nej, det er rigtigt. Men du sang jo. Sådan fra 11 år. Jeg sang også. Og jeg sang jo. Altså, jeg havde meget lyst til at være en af de der. Der var nogle sådan nogle power-piger, ikke, som sang rigtig godt. Som, det var jeg virkelig misundelig på. De der, der bare kunne brage til, det kunne jeg ikke. Altså, det var mere op i det. Tyndere leje. Ja, men så var der en stor indlevelse. Ja, det var der nemlig. Nogle gange så er nogle af børnene, der synger, så jeg får gåsehud. Jeg tænker, det er utroligt. Altså, nogle gange synes jeg, det er utroligt, at jeg efter 40 år stadigvæk kan blive totalt lammet over, at der står en eller anden lille møgeunge eller et smukt ung menneske og synger, så jeg bare synes, det er ufatteligt smukt. Og de har ikke nogen klassisk teknik, men nogle gange så kan de fortælle de historier, som jeg har skabt, eller som vi sammen har skabt, på en måde, der er dybt rørende og meget, meget ægte for mig. Nogle gange så er det også, han minder os om, hvad det er, vi egentlig står og synger, for nogle gange så kan en sang godt bare blive til noget, du bare synger nogle ord, der bare skal flyde sammen og lyde så pænt,
Men hvor nogle gange tænker, hvad er det egentlig, vi synger om? Er det kærlighed? Er det en bred sang, det her? Er det noget godt? Eller hvad er det? Og så, når man lige læser den igennem, og han siger, prøv at se den her linje, hvad er det, den udtrykker? Det er noget dårligt, men så skal stemningen i den også være dårlig. Og det er sådan noget, han lærer os i, altså at lægge følelser i sangene. Fordi tekstsiden er jo så vigtig i vores musik. Altså, jeg plejer at kalde melodierne emballage. Altså, teksterne, de er alt. Alt væsen i vores musik. Og så er der perspektiv i, eller er der et perspektiv i Bos poesi eller hans tekster der, som er, hvor det hele tiden får en eller anden overbygning på. Mm. Det, sådan kan jeg huske, jeg havde det med det. Udover at det var noget, jeg kunne relatere til fuldstændig følelsesmæssigt, eller en tilstand, jeg sagtens kunne kende, og som var meget præcist beskrevet, så blev den også, hvad skal man sige, fik et perspektiv på i forhold til, sådan er vi mange, der har det, eller sådan lever vi i en tid, der er med til at gøre noget ved os. Mm. Eller, så der kommer en anden bevidsthed ind i det også, synes jeg. Uretfærdighed, synes jeg, er et tilbagevendende tema. Der er nogle mennesker i samfundet, der bliver behandlet uretfærdigt, eller er i en situation, hvor uretfærdighederne bare kommer til dem. Og det vender altid tilbage. Jeg kunne faktisk godt lide det der med, at jeg tror ikke, han tænkte så meget på, at nu skulle han skrive til børn. Jeg tror, at han skrev fuldstændig fra sit hjerte og fra sig selv. Det vil sige, at man kunne også mærke ham i det. Altså, det var i hvert fald det, der tændte mig. At jeg faktisk kunne mærke det menneske. Så det var ikke sådan en pædagog, der ligesom skulle lave nogle børnesange og sådan noget. Det var ham. Nogle af sådan nogle stille sange, som de mest de store synger, der kan det godt være lidt svært, for nogle gange ligger han sådan nogle ordsprog ind og sådan noget. Men efterhånden har man sådan fået videre spurgt, hvad det egentlig betyder, så lærer man det. Kærlighed vender altid tilbage. Ikke i glamour-afdelingen, men den kærlighed, som er stor nok til, at den ikke behøver at komme over Disney Channel for at funke. Der er en helhed i det, hvor det kan hurtigt blive så meget projektorienteret at undervise børn og unge. Men Bo er det jo altså en livsopgave, ja. Må man jo så også sige. Og det kan man sagtens mærke. I hele hans tilstedevær, og også i hans tekster, og også i teaterstykkerne. Vi er altid bedst omkring emner, hvor det er livets lidt store spørgsmål, der er på spil. Altså nogle gange, når vi vælger sådan noget lidt slatten hurtigt, og noget, vi synes, der er sjovt lige for øjeblikket, så ved vi alle sammen bagefter, at jamen, det var sjovt i det kvarter, det varede, men det er ikke noget, man kan leve af. Det er ikke noget, man går større eller rigere hjem af. Vi har aldrig haft nogen adgangskriterier. Vi har aldrig haft nogen optagelsesprøver. Det hører med til min tankegang, at alle skal kunne komme til fædet. Det var aldrig noget med, at der var et bestemt niveau for, at du skal være så fed her, at du skal se så godt ud. Der var plads til alle. Det eneste kriterie, det er galskaben, som man kalder det. Det der med, at man går 120% ind i det, og når vi løber, så løber vi eddermame stærkt. Når vi engagerer os, så brænder vi og bløder vi og skriger vi og græder vi og griner vi og alt det, der ligger i tingene. Der er krav til, at du opfører dig ordentligt som menneske, og du er en god kammerat. Og det er jo også at komme, hvis man har en aftale om, her skal vi spille teaterforestilling, så kommer man selvfølgelig. Det var der kravene lå. Det var ikke i forhold til, hvor godt man skulle kunne synge, eller hvor godt man skulle kunne spille, eller et eller andet. Det var ikke præstationskrav. Det var sådan menneskelige, som for mig i hvert fald var en måde at ligesom føle mig. Her er et menneske, der interesserer sig for mig faktisk. Og her er jeg gået ind i noget, der forpligter i et eller andet omfang. Og det er en rar fornemmelse, for det er jo også, så bliver man jo også nødvendig for nogen og for noget. Og det styrker i hvert fald, for mig styrker det, der er en følelse af noget fællesskab. Ikke? Ja. Men det er faktisk også krav til at give noget af sig selv som individ til nogle andre individer. Og det virker meget stærkt på børn og unge. Det at nogen giver noget af sig selv, giver venskab, giver solidaritet til hinanden. For eksempel teater, når der kommer en helt ny ind. Da jeg var ny, så dem, der havde gået der længe, så de tog rigtig godt imod mig i hvert fald og hjalp mig på vej. Og også dem, der er kommet ind efter mig, dem har vi andre også hjulpet godt. Jeg kan huske, vi startede aftenen med, at man snakkede, alle lige fortalte kort, hvordan de havde det, og hvordan deres dag havde været. Og det gjorde man sådan set ret ærligt. Ja. Altså det var det, der var med det, synes jeg, at det var, man har så mange lag på og sådan noget, og det var ligesom, man startede med at skralde det af, ja. Og fuldstændig sige, sådan her er det.
jeg synes efterhånden, i hvert fald i teater, man lærer også, at man skal være sammen med, man skal kunne gøre ting med alle, for man spiller teater, så man kan jo ikke gå og være sur på hinanden, for man ender jo i scener sammen og sådan noget, og sanggruppe, for eksempel, vi skal spille i Vice Værshuset, det skal vi også snart, og der er altid tæt, altså, det er en rigtig lille scene, og så står vi altid rigtig tæt sammen, så man kan jo ikke ligesom bare skubbe nogen væk fra det, og når man står så tæt sammen, altså, der er ikke plads til så mange, om alle skal stå der, så man skal lære at kunne gøre alle ting med alt. Altså, det nytter ikke noget, man bliver uvenner. Jeg synes da, at vi omgår hinanden på, selvfølgelig på en god måde, men også lidt anderledes, end andre måske gør. Men jeg tror ikke, det er noget, man lægger mærke til. Jeg tror bare, at det, når man kommer ind, så mærker man, at her er stemningen, at der er plads til alle, og at vi skal acceptere hinanden, og at man behøver ikke gå og spille smart eller råbe højt, fordi at alle har en plads, og alle skal nok få lov til at blive hørt. Så, men jeg tror, det kommer meget naturligt. Jeg tror ikke, det er noget, folk tænker så meget over. Og det er selvfølgelig, fordi jeg tror på de der gamle dyder, der hedder, at man kan løfte i flok. Man kan føle solidaritet for hinanden. Man kan gøre hinanden gode. Man behøver ikke kun gøre sig selv god, men man kan faktisk også gøre hinanden gode ved at gøre det tilladt at dumme sig, gøre det tilladt at være til grin, gøre det tilladt at lande på næsen en gang imellem, og gøre det tilladt at modtage klapsalver en gang imellem. Altså det hele er med. Og hvis du får den der fornemmelse af, at vi lægger egoet lidt på dørtrinet, at vi skal alle sammen kunne være her med vores forskellige udgangspunkter, og vi ved det alle sammen, vi ved, der er nogen, der har frygtelig let ved at honorere nogle krav, og der er nogen, det kræver så meget kamp, bare at få sagt to replikker i teaterstykke, eller synge et lille bitte sangvers og så videre. Men alle ved, at de er nødvendige hjul i den maskine, som vi står for. Så betyder det faktisk, at der bliver ingen tabere, fordi der er plads til, at alle skal vinde. Alle skal have en god oplevelse ud af det. Altså, jeg kunne faktisk godt lide, at det var så produktivt. På en eller anden måde, at det var, så var man færdig med en forestilling, og så var den næste i gang. Så var der en ny digtsamling, så skulle man på sangjobs. Altså, der var sådan en... Vi møder op alle sammen, når vi bor ved værtsfamilierne. Så møder vi op på en skole hver morgen, og så kommer der busser hen os alle sammen. Og så kører vi ud til de skoler, vi skal spille på, og så når vi, hvor vi nu skal spille gymnastiksal eller sådan noget, så går vi alle sammen ud til sådan en bil, hvor alle instrumenterne er, og så bærer vi alle tingene ind og sætter stole op og sådan noget. Vi arbejder alle sammen. I skulle opleve, hvis sanggruppen er ude, hvis teatergrupperne er ude, de pukler som svin, de bærer store højtaler, de bærer projektører og alt muligt, fordi det er en del af opdragelsen. Men der var sådan hele det der rigtige sådan teaterliv i det. Det føltes rigtigt. Og rigtig teater, ja, fordi så og med mikrofoner. Ja, nemlig, de skulle stille sig op og sætte sætstykker op og have styr på rekvisitterne og altså alt sådan noget der. Hænge sådan en rækkefølge op med, hvornår det nu var, vi skulle spille hvilken scene. Ja, det er rigtigt. Vi er ikke bare nogen, der står på en scene og bliver klappet af. Vi er nogen, der knokler, før der er klar scenen. Vi er nogen, der tager ned, når vi er færdige. Det var bare hårdt at skulle spille 3 forestillinger om dagen og sådan noget. Og slæbe og alt det der, det er lidt hårdt. Jeg er dybt fascineret af det, jeg kalder råstyrke. Jeg elsker folk, der knokler. Altså, vi har lige været i Jylland og spille teater. Jeg kender ikke så banke mange børnegrupper. Og nu taler vi om de små. 3 forestillinger om dagen. Vi voksne, vi var ved at besvime stående. Altså, og da jeg sagde til børnene, så nu skal vi spille for en ny skole. Så tog vi den helt ned fra gulvet. Og vi gjorde det sgu. Altså, ligesom, jeg føler det sådan lidt vigtigt, at folk gider at komme på en. For eksempel også sidste forestilling, der var i Jylland. Det var en lørdag, selvom vi spillede på en skole, og det var fuldkommen solskinsvejr og rigtig godt. Man forestillede sig, at alle blev taget til stranden, men så kom der alligevel rigtig mange. Så det er ligesom dejligt. Der var også bare rundt byen med skoler og alt muligt. Der hang bare seddel, hvis der var underskole kom og sådan noget. Så ligesom, jeg føler sig sådan lidt vigtigt, at alle vil komme og se en. Det var rigtig godt. Det er på kanten af mishandling. Og i virkeligheden er det modsatte. Det er en stor sejr og en stor stolthed, når man opdager om sig selv, jamen vi kan, fordi vi har styrken til det. Det, at man står foran mennesker og spiller teater og sang, det smitter også af på ens personlighed, og man,
man vender sig til at være den, man er. Også at bare være en del af en gruppe på den måde, som det har været at gå hernede. Det gør, at man lærer at acceptere andre mennesker og også sådan acceptere sig selv, så det har absolut spillet en rolle. Jeg var lidt genert, da jeg begyndte, men så hen ad vejen har jeg fået mere selvtid, synes jeg selv i hvert fald. Før var tiden, hvor jeg var rigtig genert, også bare over nogle, jeg ikke rigtig havde mødt før. Nu er mere sådan noget, hej, hvordan går det, og sådan, hvis der kommer nogle nye mennesker. Og sådan. Man lærer at tro lidt mere på sig selv. Altid, når jeg kommer hjem fra et sangjob, eller vi har spillet en forestilling, så er man glad, og man er i rigtig godt humør, selvom man inden godt måske kan tænke, ej, i dag så skal jeg også til teater. Men lige så snart man kommer hjem, så har det bare været smadret hyggeligt og en god oplevelse. Jeg taler aldrig ned til nogen børn, heller ikke til nogen unge. Vi kan have en frygtelig pjattet jargon imellem os. Men jeg tager dem meget alvorligt, fordi jeg har opdaget, at de vokser, når man taler til folk som jævnbyrdige, som lige værdige, så vokser de og bliver det. Og i de bedste dage, så holder jeg op med at være lærer eller pædagog, men bliver mere bare et menneske blandt andre mennesker. Sådan fungerer det, når vi er gode. Jeg spillede i et fængsel engang. Det synes jeg var en ret stor oplevelse. Det synes jeg også, det var. Fordi det var de hårde drenge. Ja, det var de hårde drenge. Det var ret vildt at stå og spille for dem. Altså den der kubetur, den var jo... Det kan man sige, det var helt vildt fedt. Jeg har været i New York, det var i 99. Det var lige da jeg var kommet ind i sanggruppen. Så det var noget stort, jeg var kun 10 år gammel, og så skulle til Manhattan og synge på en masse gospelsteder og skoler og i Harlem. Og det var virkelig... Vi kom, der begyndte folk også bare at danse og alt muligt. Det var rigtig godt. Og så kom vi selv ned og danse med alle kubanerne. Det var rigtig sjovt. Det er en af de fantastiske ting ved at være med, at man får lov til at komme med på sådan nogle rejser, som ikke så mange andre får mulighed for. Og man kan sige, ikke kun det at komme ud og rejse, men også det at få lov til ligesom at møde folk i de lande på en anden måde, end man normalt gør ved at optræde for dem. Og i Sydafrika, når man havde spillet for dem, fik lov til at snakke med nogle af skoleeleverne. Så det var en enormt stor oplevelse, også når man ikke var så gammel. Altså, så kan jeg huske, da vi var i Rusland, der var du ikke med. Nej, ikke med. Var i Rusland i Sankt Petersborg og synge og boede privat hos familier. Det var eddermame også noget oplevelse. Bare det, at man kom ud i nogle små grupper, og man bare sov hos fremmede folk, det var lidt, det havde jeg ikke rigtig tænkt på før. Og det er jo sjovt at komme og bo hos nogle andre familier, og det er man ikke vant til. Og det er, jeg tror, der er mange, der ikke har oplevet. Og det har været sjovt, fordi at man er kommet ind og altså, bo hos nogle andre, de har nogle helt andre vaner, og hvad de går op i familierne, og det har været meget spændende i hvert fald. Altså på den måde er det her sted jo også sådan, altså, selvfølgelig bliver der passet på en, men alligevel, altså man kommer ud i noget hård kost. Du kan synge. Det, jo, det kan du også. Jeg kan kun fortolke. Det er da også okay. Hvad sagde vi? Ja, den kan jeg huske, tror jeg. Okay. Ej, det er forfærdeligt. Det må... Vi vil værne om jorden. Vi vil støtte hinanden. Så står man tit sådan her. Vi vil mødes med åbne sind. Uanset din tro, din farve og dit køn, vil vi lukke hinanden ind. Ja, det var nemlig det.